Dansk travsport fik i sæsonen 2003 en ny stjerne, da den herlige Ekvator Damhus vandt storløbsejre i ind- og udland. Ekvator Damhus går fortast den sidste biten, nummer 10, Ekvator Damhus! Laurits Jensen ejer og træner sin stjerne på stranden ved Vesterhavet, hvilket afgjort er den medvirkende årsag til de store triumfer. Vi har jo nogle træningsmuligheder her, som alle er misundelige over, når de kommer ud og ser det. Men det startede helt tilbage, dengang vi begyndte at ridetræne Blanco for 6-7 år siden, hvor Flemming Jensen han brugte mig i det der ridetræning. Og så kørte han den i Billund en gang, og så snakkede jeg med ham inde i boksen. Vi ville gerne prøve det der ridetræning, hvordan han gjorde, og sådan. Så fortalte han lige 5-10 minutter om det, og så sagde han, at vi skal lige regne med, at de første 14 dage, der ville det nok gå en tilbagegang. Og præcis 14 dage efter, der startede han den i Billund, Blanco, og der vandt den med 30-40 meter. Så lige præcis den, det var bare helt kanon. Men to Blanco ser fint ud for Flemming Jensen, og Jensen sidder og kigger på blomsterne på inderkanten og har kontrol over tredje løb anden afdeling af V5-spillet, som han har kontrol over det meste i øjeblikket. Nummer to Blanco vinder tredje løb anden afdeling af V5-spillet. Så siden dengang, der har vi faktisk udelukkende ridetrækket vores heste, som har været i løb for. Jeg har ikke i min vildeste fantasi troet, at den nogensinde kommer til at vinde en million i hele dens karriere. Det har jeg ikke, så... Jamen altså, hvis vi er bare lidt heldige, kan den jo vinde en million til næste år også. Og stadigvæk min største drøm, det er jo altså, at jeg kan vinde Harbornås mindeløb til næste år. Det håber jeg simpelthen, at jeg får den oplevelse, at jeg kan springe foran publikum op i Stockholm, ligesom jeg går i København. Det vil jeg gerne prøve at høre den sus. Det er 9 Ekvator Damhus, men Jørgensen nærmer sig med 8 Benjamin Torp, indvendig 2 Elias. Men se på den derinde, Ekvator Damhus, det kæmper og kæmper og kæmper så frem til sejr. Det er at vinde for den danske publikum og sine venner og kammerater, det er simpelthen så stort. Altså, det er dejligt at gå ud og vinde 250.000 op i Øverbro, men det var utroligt tamt i forhold til at vinde 30.000 i København, fordi at jeg var opsat på at vinde for en 10.000 tilskuere, eller hvor mange der var i København, og jamen, jeg kunne simpelthen mærke og høre på publikum, at vi skulle bare vinde. I løbet er det altid skibetræner Knud Mønster, der kører i Ekvator Damhus. Hesten har givet Mønster store oplevelser, da det er blevet til sejr i Frankrig, Norge, Sverige og Danmark i sæsonen 2003. Men han skulle helst ikke blive bedre der, så bliver han for god også i forhold til de andre. Men bare han kan holde samme standard, så er vi meget, meget tilfreds. Den er ikke til salg på den måde, at den bliver jo 7 år nu her, så den er jo ikke så eftertragtet, når det er så mange penge, som vi snakker om. Så der er nok ikke så store chancer for, at vi får det til at store bud på den mere, så det er nok definitivt, det tror jeg. Og det siger du med smil på læben? Ja, altså det gør jeg, fordi at vi har jo bestemt os, hvis vi skulle sælge den nu her, så ville vi have den tilbage, og det skulle stå i kontrakten, at vi skulle have den tilbage, når den blev færdig. Fordi at den skulle have sit otium hjemme med mig, fordi at den har simpelthen gjort så mange glade, ikke kun os, men også mange andre danskere, så det, den skal blive her i Danmark, det skal den. Han virker også til at være en helt speciel hest. Det er en helt utrolig hest. Det er jo ligesom en helt... jamen, det er jo ligesom en hund, jo. Altså, den... Derhjemmefra, inden vi gik herud, der kunne jeg se, at vi havde boksdøren åben, og vi gik ud i lastbilen og lavede den klar, og den blev bare stående ind og vendte ind i boksen, indtil vi kom ind og hente den og satte sal på, og det er en helt utrolig hest. Det kan man jo ikke sælge. Laurits Jensen starter gerne sin hest i Danmark, hvis der er passende opgaver, men ellers fornemmer man klart, hvilke mål der er det første store i sæsonen 2004. Jeg håber og tror, at vi kan få den klar til Harbornås mindeløb. Det er på nuværende mit største mål, det er altså stadigvæk, jeg vil altså gerne vinde det der Harbornås mindeløb. Det vil jeg. Og så stiller vi selvfølgelig også op i Øverbro næste år. Nu vandt vi det den første gang, så det er klart, det vil vi gerne op forsvare jo. Men det er jo svært. I vandt også løb i Frankrig. Kan vi forvente, at I også forsøger jer dernede igen? Det gør vi. Altså, hvis vi kan finde en løb, så
jamen så startede vi dernede, og der kan vi jo selvfølgelig ikke komme med i Prix d'Amérique, som jeg gerne ville med i, men fordi den er valgt. Så jeg har godt nok spurgt Knud, om jeg skal prøve at forsøge, om vi kan få dispensation til at starte dernede. Så siger han, det tror jeg ikke, du kan. Men hvis du kan få dispensation til at starte i Prix d'Amérique, så vil jeg træne 5 heste gratis for det resten af dit liv. Så det var jo en mulighed, men kan vi så komme til at starte i en anden løb i den samme weekend, så var jeg jo lækker.